Så har jeg fundet noget iron. Det smelter lige om. Jeg var noget mine rigtig meget, og vi kan... Ja, mine den er blevet rigtig lang. Og ja, velkommen til episode 3 her på denne Check It Let's Play. Ja, jeg skal lige vente til det der iron, det gider komme lidt mere af det. 4, jeg skal bruge 8! Jeg kan lige tage små indfak. Skal også lige... Hvor er Stefan? Stefan! Der sætter jeg Stefan. Du kan lige sidde der og kigge. Fanden til det, Stefan. Der er jo Stefan. Du er trist, Stefan. Hvorfor er du så trist? Må du gerne være glad? Ja, nu lyser du i hvert fald. Jeg ved ikke, om du er glad, men du lyser i hvert fald. Sådan der. Endelig. Nok til at lave en generator. Jeg skal også lige finde ud af, hvor jeg kan lave et generatorrum. Det var herinde. Det var nok meningen. Så sætter jeg den der, og så kan jeg sætte en batbox der, når jeg kommer så langt. Lav lige en tree tab. Ja, sådan der. Så går jeg lige op og... Ui, der er vokset. Så skal jeg finde noget mere Serision. Eller Ryzen, eller hvad fanden det hedder. Og hvis I er nye her på min kanal, så gå ind og se de 2 andre episoder. 2 og 1. Det giver nok lidt mere mening, hvis I ser dem. Det vil nok give lidt mere mening for jer. Hvis I også så dem. Hvad så, Steve? Har du det godt? Raller min generator. Sådan der. Nu kan jeg snart lave en badbox. Faktisk nu kan jeg lave en badbox. Der er der. Der og der og der. Så er der en badbox. Sådan der. Så skal jeg bruge 64 stykker kul. Så på den lige skal blive fyldt op. Eller, jeg tror jeg stiller den lidt anderledes. Ja. Så jeg går ind i væggen. Eller, mand, nu må jeg snart bestemme mig. Det ville være lidt mere praktisk, hvis den kunne vende nedad. Sådan der. Nu skal jeg lige gøre noget andet. Så vil den anden, så kan den komme herind. Gå ind i muren her.
Så skal jeg lige have flyttet alt det her. En tand længere bagud. Så ved jeg ikke helt, hvor jeg skal gøre faklerne. Det kommer jeg til. Okay, nu kommer der det crowder. Så er der ikke mere, der ligger på jorden. Sådan der. Så er den næsten færdig. Wow, der er et hul i jorden. Nej, det skal ikke stå der. Det skal stå der. Ja, sådan der. Og ja, jeg klippede lige. Men så er jeg igen. Ja, igen. Jeg tror, jeg går op og finder noget mere sticky resin og planter de her saplings. Og ja, der er 3 drenge, der sidder og kigger på. Det kan godt være, de larmer lidt, men bærer med dem. De er også kun små børn. Ja, mand. Og der har jeg lavet fødselsdag, så det er derfor, de er her. Det kan godt være, at I lige har hørt den viske, men ja. Men jeg kan høre det, men det kan godt være, at I ikke kan høre det. Så bare endnu rette, hvis I kan høre det. Sådan der. Og der er lige et til 3 her. Der var der noget. 4 stykker. Ej. Røg lige ned der. Ja. Jeg flyttede lige dem, de fakler, som der ikke er brug for. Det kan godt være, at I kan høre min mor. Men ja, det kan jeg også. Gud, jeg ikke kunne høre hende. Fire stykker. Og ja, da jeg var nede med mine, fandt jeg også noget ruby, men jeg har ikke nogen iron pickaxe, så jeg kan ikke hakke det. Desværre. Så sprætter hele mit gulv op her. Det kan godt være, at I ikke laver kabler på den her måde, men det gør jeg. Den er der næsten. Den er fuld. Nå, jeg tror, jeg var noget miner lidt igen. Men jeg tager lige en iron pickaxe med, så jeg kan hakke det der ruby. Og jeg fandt også noget lapis. Det hakkede jeg heller ikke, men jeg kunne godt have gjort det.
mangler nogle sticks. Sådan der. Der og der. Der og der og der. Og der, så ligger jeg alle de ting, jeg ikke har brug for nede i kisten igen. Og der er jeg brug for. Man kan altid få brug for cobblestone. Treepad. Okay, sådan der. Så er jeg klar. Jeg tror, at der var jeg rubyet. Eller det der ruby. Sådan, 30 stykker ruby. Det er man altid bruger. Hvis jeg går, hvad man kan bruge det til. Ellers så kan man bruge det til at lave tools og tools og tools og tools. Det er vist det, man kan bruge det til. Og der er også lige noget uranium. Og noget silver og lapis. Så er lige. Så tror jeg, gangen er stoppet her. Så har miner jeg lige lidt videre. Der er gravel. Ja. Det er tungstone. Hvis I ikke ved, hvad man kan bruge det til, så man kan ikke bruge det til noget. Men det er en ret høj MC. Det er dobbelt så meget som en diamond. Så det kan man godt få brug for. Hvis I ikke ved, hvad MC er, så er I sgu lidt slappe. Ja, og jeg tror, det er snart slut på denne episode. Så jeg tror, jeg smutter. Vi ses. Bye bye.